Hej, jeg hedder Papegøje Hans, og jeg har lige fået en masse penge, og der er sikkert ikke nogen, der har vil stille dem. Så jeg er på vej hen for at købe et nyt hus. Og min næb sidder i penge, fordi min operation blev lidt forkert. Hej, giv mig alle dine penge, eller jeg hakker dig i hovedet. Og jeg ligner Martin Krejcik forresten. Så giv mig alle dine penge. Nej, Super Bamse, kom og hjælp mig. Bum, Super Bamse er her for at hjælpe. Derfor vil jeg hjælpe nu. Så, hvor er skurken? Jeg er lige her. Ha, ha, ha. Og dang, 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 dang. Dang, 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 dang. Nej, dang, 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 dang. Dang, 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 dang. Dang, dang, dang. Hujo, bum, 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 bum. Wa, dang, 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 dang. Han sagde noget. Aha, nu forstår jeg. Du vil også bare godt lave noget andet. Så lad os da læse en sjov bog. Jeg er så humoristisk. Ikke også? Den her bog handler om en eller anden mærkelig dreng, der bliver bidt, og det må godt nok gøre ondt. En gang var der en lille dreng, der hed Søren. Han blev bidt af en sofa, og så blev han en helt speciel person, nemlig Sofa Boy. Det var så legendarisk, at han blev en superhelt. Han kunne lave sig om til, han kunne bruge sin sofa til at slå fjender med den, og han blev enormt stærk. Øj, hvor er det en god historie. Ja, det kan jeg godt forstå, du synes. Det var så historien, og jeg siger det bare, vi er de største fans af Sofa Boy. Hej, det er mig, Sofa Boy, fra bøgerne. Det er Sofa Boy! Det er min største sang i livet. Sofa Boy! Det er Sofa Boy! Jeg får spændt af det der. Jeg må løbe. Ej, jeg har mødt Sofa Boy. Hvor vildt. Jeg elsker det. Husk at like og subscribe, okay?